sammen, og i dag vil jeg bare lige fortælle mig, hvorfor jeg ikke har uploadet i så lang tid. Fordi jeg ikke har uploadet i så lang tid, det er fordi, jeg har nemlig været på ferie, og det har virkelig været hyggeligt. Og det synes jeg bare, jeg vil fortælle om, fordi jeg ikke har vlogget i lang tid. Men jeg kunne ikke få mine ting med derover, så jeg kunne ikke vlogge derovre. Der var for lidt plads til det, så det kunne jeg ikke. Jeg kunne ikke bare gå med den hele vejen, eller sidde med den hele vejen, fordi det gad min mor ikke at have. Men ja, det er bare, ja, det er derfor, jeg var over i, jeg kan ikke helt huske, hvad var det hed. Det var i hvert fald mega fedt derovre. Vi boede et godt sted, men jeg kan ikke huske, hvad det hed. Jeg vil bare sige, jeg kommer til at vlogge noget mere i den her uge. Nej, i næste uge. Ej, jeg synes, jeg er skide træt. Jeg skal også op 7:30. Så ja. Men vi ses. Jeg kommer til at vlogge meget mere. Husk like og subscribe. Og giv en comment. Hej!